Så er vi klar igen, Kenneth. Så skal der kit på. Så skal vi have monteret noget cylinderkit. Hvad for noget kit skal vi have på? Vi skal have Polini Corsa på. Ja, det er godt nok. Ja, det er et fint kit. Det er et fint kit. Fedt. Det er rigtig lækker kit. Starter vi bare lige med nogle pindebolde, Kasper ikke har fået pakket ud. Nu har jeg pakket dem ud for ham. Tak skal du have, Kenneth. Godt, at vi lige skal være sikre på, at der ikke sidder noget nede i de huller her. Starter vi bare lige med at skrue dem i med fingeren. Så har vi godt nok sådan en smart lang top, vi kan sætte ned over, som lige går ind og låser, og så kan man spænde dem fast. Det har I ikke derhjemme, så nu bruger vi møtrikkeren til det i stedet for. Så spænder man dem bare lige mod hinanden. Og så spænder man bare på den yderste. Så. Heller ikke noget, der skal voldspændes, men de skal da sidde fast, jo. Drejer du den satan ikke over? Nej, jeg drejer den ikke over. Så kommer du til at vise, hvordan man laver hældekøjer eller sådan noget. Det var egentlig smart nok. Så skal vi i gang. Nåleleje. Skal vi lige have givet lidt olie. Det er bare lige lidt, så er det fint. Vi har stemplet. Der er sat låseringen i den ene side. Sådan der skal den vende. Nu skal jeg nok lige vise jer i den anden side, hvordan man gør det. Det er vigtigt, når man sætter de låsringe her i, det er, at man ikke får dem presset for meget sammen til at starte med. Hvis man en gang har presset dem for meget sammen, så skal man smide den ud. Man kan ikke genbruge sådan en, man kan ikke bukke den ud igen. Hvis man har presset den en gang for meget, så er det bare over højre skulder, og så en ny. Det er vigtigt. De falder ud ellers. Det er virkelig vigtigt. Når man så har sat dem i, nu er godt nok lige lidt stor den skruetrækker her, så kan man lige tage og så mærke lige så stille. Hvis de ikke sidder rigtigt, hvis man har fået dem presset for meget, så vil man kunne se, at de giver sig. Man kunne se, at de ikke ligger til hernede i sporet. Det gør den her. Hvis man simpelthen er kommet til at mase den for meget sammen, så kan man bare se, at så sidder den ikke fast hele vejen rundt. Så skal man ikke samle mere. Så skal man pille den ud igen og sætte en ny i. Og hvis man ikke har en, så skal man købe en ny. Ellers så splitter man højst sandsynligt både stempel og cylinderet. Vi har givet nålelejet lidt olie. Så er der i hvert fald olie i det. Og vi gav jo før, der gav vi jo bundlejet lidt olie. Giver vi lige krydspanden en lille smule. Så den er til at få i stemplet. Kører bare rigtig fint her. Hulleren skal vende opad, pilen mod udstykningskanalen. Vigtigt. Vender du det forkert, så går åbningerne, stempelringen, de går i udstykningskanalen. Og så er det også over, og det er ikke en reklamation, når man laver den fejl. Nu har jeg taget krydspinden, og den har proppet helt i bunden, ikke? Så du kan se, der er spor, det er herinde nu, ikke? Til låsringen, det er der. Så der skal vi have den ind og ligge. Det her, det er en ring, du kan få fat i på den måde her. Andre, de bruger bare den ene side af den. Det er lidt, hvad man er til. Jeg kan godt lige bare bruge den ene side, så lægger jeg den ind i sporet, holder ved stemplet, og så presser jeg den kun lige sammen, så det passer. Og så kan man ligesom høre, at den går også rigtig på plads, den der. Så kan du lige tage ved begge to. Lige så stille, forsigtigt. Så drejer du den rundt, og så får du den selvfølgelig til at sidde ordentligt, altså sådan den sidder lige meget på hver side. Så mærker du lige rundt her, at den sidder rigtigt. Hvis den ikke sidder rigtigt, så vil der have været slup rundt her. Eller du ville kunne have set, at den bevæger sig. Eller den ikke lukker lige meget ud over det hele. Så skal man ikke fortsætte, så skal man pille den ud igen. Køre ned til sin lokale scooterforhandler eller i Speedline og købe en ny låsring. Så skal vi have en bundpakning.
Det er nemt, der følger kun én med sådan en kit her. Nu gjorde jeg det selvfølgelig ikke, det var lidt dumt ikke at vise jer det. Det er nemt, når man står med den her og sætter låseringen i. Man burde nok have taget og så lagt papir rundt herinde i krumtapshuset. Hvis den der smutter fra en, den låsring, og ryger i krumtapshuset, så er den ekstremt svær at få ud igen. Især hvis motoren sidder på scooteren. Hvis man ikke får den ud igen, så kører den som regel ikke ret mange minutter efter man har startet den op, selvom man sætter en ny låsring i. Så kommer den låsring, der ligger nede i krumtapshuset, den kommer op og kører med herop i stempel og cylinder, og så er det også over. Så skal vi have cylinderen sat på. Vi glemte også at fortælle, på nogle kits, når I får dem, de fleste støbejernskit er der 2 stempelringe på. Hvis der er 2 farver stempelringe, så skal den sort være i bunden, og den anden i toppen. De sidder på det her Corsa-kit, når det kommer, men det er ikke, bestemt ikke alle kits, der er sådan. Nogle giver stempel 2-taksolie. Jeg plejer at give det ind i cylinderen. Sørg for, at det kommer hele vejen rundt, så når stempel kommer i, at det har olie hele vejen. Sådan. Så er der her. Stempelringen kan selvfølgelig kun sidde på én måde. Jeg plejer at holde ved sådan her. Lige sørge for at få dem mastet ordentligt sammen. Du kan se, at de er lukket ordentligt. Og så sætter det her på. Så gør man det lige så stille. Så, ja, den der så sidder rigtigt. Sådan. Så er der i hvert fald ikke noget, der er brækket. Nu er det her en PGO, så der er ingen begrænsninger i blokken på sådan nogle PGO'er her. Det har nu været en Minerali, eller en Piaggio motor af nyere type også. Så vil der have været en begrænsning i motorblokken. Og så vil man ikke kunne sætte cylinderen på. Hvis det er tilfældet, at man ikke har styr på, om der er begrænsning i ens motorblok, og man får købt en tunecylinder, og man undrer sig over, når man sætter den på, man er fuld i gang, man skal ud og køre race jo, så kan den kun gå dertil. Så skal man ikke finde hammeren eller en jernstang ind på cylinderen, og så en hammer længere ude, og så begynde at slå. Hvis man gør det, så skørterne, de masser sig simpelthen sammen. Hvis man er uheldig, så brækker de selvfølgelig helt af, eller hvis man er heldig, fordi nogen får det simpelthen sat sammen også, det er der eksempler på, og får det banket ned i. Og når du så prøver på at starte den, så splitter man det hele ad. Så man skal ikke slå på noget her overhovedet. Det skal kunne samles lige så stille og roligt. Så skal vi have topstykke på. Den her, det kit her, og det topstykke, det er med O-ringspakning. Det ligger man bare i lige så stille. Den kan godt være lidt drills sådan en, især hvis motoren sidder på scooteren. Man kan tage igen bare lige et eller andet, lige lidt til at holde den. Der behøves næsten ikke skal noget til, bare lige for at holde den fast. Det sker der ikke noget ved, man gør det her. Så skal vi bare have nogle møtrikker på. Så har vi så valgt et helt nyt sæt, for der er selvfølgelig også nye møtrikker, og det er jo dejligt. I stedet for sådan en gammel rusten nu. Så er der nogen, der spørger, hvor meget skal topstykket spændes? Og det er jo lige meget, hvad vi siger. Fordi at, hvis jeg siger til jer, at det skal spændes 57 Newtonmeter, det er jo også så alt for meget. Men I har ikke noget at gøre det med. I skal krydsspænde det. Nogen kalder det at spænde det flat. Det skal spændes, så det er tæt i pakningerne. Det skal ikke voldspændes. Det vigtige er, at det bliver spændt på kryds. Så skal det spændes godt til. Det tror jeg, det er det bedste råd, man kan give folk. Så